jeg har spillet fodbold hele livet, så jeg startede, da jeg var 4 år gammel. Ja. Og det var i BSV, Boldklubben Sølod og Vedbæk, i den gang, hvor at jeg spillede ind til 2013. Og der tog jeg faktisk turen ind til KB på det tidspunkt, da jeg var U11-spiller. Ja. Og så har jeg egentlig været igennem hele talentafdelingen i FCK. Fulgt det hele vejen op. Ja. Til at være ind omkring førsteholdet. Og så var jeg i Schweiz det sidste halvår af sæsonen, også på en lejeaftale, som ikke gik som forventet. Fik ikke særlig meget spilletid, og det fungerede ikke. Så jeg blev taget tilbage for det, og nu leder jeg efter en ny udfordring, eller det gjorde jeg, og den har jeg fundet nu, og det er jeg super glad for. Det føles rigtigt. Så nu er jeg her. Lige nu fokuserer jeg på de første 6 måneder, så må vi se, hvad der sker. Altså, hvis det er et godt match, vil jeg ikke udelukke noget. Men nu er jeg her i første omgang de næste 6 måneder, og jeg håber bare, at jeg kan hjælpe holdet så meget som muligt, og forhåbentlig, jeg ved det er tæt, og Helsingør har været tæt på at rykke op de andre år, men forhåbentlig kan vi gøre det i år. Det er i hvert fald det, jeg går efter. Jeg drømmer stort. Jeg vil gerne få en helt stor karriere. Det er klart, jeg tænker, det ultimative er jo at spille A-lands fodbold, så det er... Det er en drøm, jeg har. Jamen, der er lidt en anden stemning og atmosfære, når man spiller landsholdsfodbold, fordi det er klart, at rent relationelt er det ikke helt tip-top, fordi man ikke kender hinanden så godt og spiller sammen så tit. Men man ved bare, når man spiller med landsholdet, at det er de dygtigste spillere i landet, og der er en vis kvalitet. Og det er altid bare fedt. At spille med, fordi at de gør en bedre, så derfor opvejer det lidt, at det relationelle måske ikke er der, ja. Der hvor det skulle være, og så er det bare altid fedt også at spille mod et hold, eller et landshold, som man også bare ved er top kvalitet, og som hvor man bliver udfordret, og der får man tit nogle svar på, hvor står man, hvad skal jeg blive bedre til, når man bliver udfordret på det niveau. Jamen altså, jeg har spiller inde på midten, og jeg vil sige, min foretrukne position er inde på 8'er-positionen. Ja. Jamen, jeg er en meget alsidig fodboldspiller, vil jeg selv sige. Altså, box to box kan godt lide at komme med op i felt og score nogle mål. Det gjorde jeg i U19-ligaen sidste år i hvert fald. Fik lavet nogle kasser der. Men jeg er ikke bleg for at komme ned i fase 1 og hjælpe til i de første faser. Så jeg er sådan lidt en... Du er maskinen på mellem. Ja, det er. Løbestærk, god med begge ben, og så har jeg lagt på i det fysiske, stadigvæk et udviklingspunkt for mig at blive bedre der i intensitet og dueller, fordi det er vigtigt, når man tager skridtet fra ungdom til senior. Men det glæder jeg mig til. Altså, jeg glæder mig egentlig bare til at komme i gang og bare vise, at jeg vil gøre alt for at hjælpe klubben og hjælpe klubben til at nå deres målsætninger. Jeg glæder mig til at komme i gang og se jer alle på stadion, og det skal nok blive godt. Fedt. Tak for det. Selv tak.